say yeah. Here we go, yo. Here we go, yo. Somebody in the house say yeah. Here we go, yo. Here we go, yo. Goddag. Mit navn det er EasyCut, og jeg skal lære dig i 9 små afsnit og mixe forhåbentlig da. Og i første afsnit vil jeg forklare dig lidt om det udstyr, du skal bruge for at komme i gang med at mixe. Og prøv lige at komme herhen, så har jeg sådan en pult herovre. Det er den originale halvbalspult, og den har du nok set før, når du har været nede i den lokale hal og danser og hopper rundt på dansegulvet. Den er meget god til bare at spille plader på, men lige så snart man skal til at lave alt det sjove, så sker der det her. Den begynder simpelthen at hoppe, fordi at den er hængt op i nogle gummiophæng, og det går jo ikke, når man skal lave alt det sjove, som vi netop skal lave. Derfor så har jeg den ultimative opstilling til supermixning lige herover, og det er det udstyr, der bruges til det officielle verdensmesterskab, det officielle europamesterskab, Danmarksmesterskab og så videre. Og det består først og fremmest af pladespillerne, der er mærket Teknis, og det er jo nogle tunge, nogle her, som er meget stabile, som du nok kan fornemme. Og det meget specielle ved de her pladespillere er, at man kan pitche hastigheden henholdsvis køre pladen hurtigere eller køre pladen langsommere, som vi får meget brug for senere. Og så er pladen manuelt betjent, det vil sige, at man skal selv starte og stoppe, tænde og slukke og tage pick-up'en af og på. Og på enhver pladespiller, der ligger der jo en stor, tyk, kæmpe, fed gummimåtte hedder sådan en, og den er der kun én ting at gøre med. Tag den af, og så smid den så langt væk som overhovedet muligt. Gå i stedet for ud og købe sådan en her, det er en slipmat, og læg den på, hvor gummimåtten har ligget før. Så kan du nemlig lynhurtigt stoppe, standse, køre din plade frem og tilbage, og så videre, og så videre. Den sidste ting, jeg vil fortælle dig om på pladetallerkenen her, det er selve pick-up'en. Der er en dansk ortofon pick-up, og den er specielt lavet til at kunne tåle de store belastninger, og til at kunne køre frem og tilbage. Den aller sidste ting inden for det her udstyr, det er selve mixeren, som jo er en ret vigtig ingrediens i alt det her. Og mixeren, det er mærket DMC, det er en DMC-mixer, og den er uden alt muligt overflødigt tingeltangen. Der er kun det mest nødvendige, som jo er en fordel, når man skal mixe og lave alt muligt lynhurtigt. Først og fremmest har vi de 2 opadgående fader, der styrer hver de 2 pladespillers niveauer, og ovenover dem har vi 2 små knapper her, der bliver kaldt transformer-knapper, og de virker faktisk som en on- og off-knap. Sidst men ikke mindst, på den her mixer har vi crossfaderen, som fungerer som en flydende fader mellem den ene pladespiller og den anden pladespiller. Og det var simpelthen lidt om udstyret, du skal bruge for at komme i gang med at mixe. Nu skal jeg lære dig at beatmixe, og at beatmixe det betyder at få 2 forskellige plader til at køre sammen til en flydende helhed, eller at få lavet en flydende overgang fra den ene plade til den anden plade, uden at rytmen i musikken forstyrres væsentligt. Og til det skal man selvfølgelig bruge 2 forskellige plader, og jeg har fået linet 2 plader op her, og det kunne være, at vi lige skulle høre, hvordan de lyder. Den første, den lyder sådan her. Og den anden, den lyder sådan her. Og så skal du have fundet dit cue-punkt, der hvor du gerne vil starte pladen og mixe den ind i. Og den bedste måde at finde det på, er at gå efter stortrommen i musikken, altså 1-slaget. Og den har jeg fundet her, den ligger her, den lyder sådan her. Og hvordan får du så startet din plade? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Der er mange, der tror, at de skal skubbe den afsted som det her. Eller placere sine 5 fede fingre på pladen, og så bare fyre den af. Men det skal man ikke. Læg i stedet for din ene finger eller 2 fingre på pladen herude i siden, eller en enkelt finger eller 2 ude i kanten af pladen. Og så er det simpelthen bare at slippe den let og behændigt. Og 2 plader, de kører sjældent samme tempo, så derfor så drager jeg pitchkontrollen med ind i hele billedet. Og pitchkontrollen, den sidder jo lige her, og den kan man som sagt køre pladens hastighed op eller ned med. Og den her plade, jeg gerne vil mixe ind i den anden, kører en lille smule langsommere, derfor har jeg taget pitchkontrollen tilsvarende op. Og så kan det lyde sådan her.
Og på den måde så er du simpelthen kommet fra den ene plade over til den anden plade, uden at folk, der danser til musikken, nødvendigvis behøver at standse op, hver gang der bliver spillet en ny plade. Nu skal jeg lære dig lidt om at scratche, og til at scratche, så skal man jo have en god plade. Og på den plade skal der også være en god lyd. Og der findes mange gode plader med mange gode lyde. Jeg har fundet en af dem her, og den lyder simpelthen sådan her. Og så skal vi jo i gang med at scratche, og så er der jo mange, der tror, at det bare handler om at placere sine 5 fede, tykke fingre på pladen, og så bare fyre den af. Men pladen, det er jo en følsom ting, så derfor let og beheldigt hold en enkelt finger her på pladens side eller i kanten af pladen, og det bevirker altså, at du har meget mere kontrol over det. Og så handler scratch om at køre pladen rytmisk frem og tilbage, så du stort set danner dit helt eget instrument. Og til at starte med, for at starte i den lette ende, så kan du køre pladen stille og roligt frem og tilbage, som det her for eksempel. Og for at få det hele til at gå lidt op i en højere enhed, så skal du have mixeren, og i den her omgang det letteste at gå i gang med at få faderen med ind i billedet. Og der er trickset det, at hver gang du kører din plade frem, så kører du også din fader op. Og hver gang du kører din plade tilbage, kører du også din fader ned. Så du simpelthen undgår at få lyden af lyden, der går tilbage sådan her. Og så er systemet altså det, at du sådan set kører dine hænder synkron frem og tilbage. Hver gang du kører pladen op, kører du faderen op, og hver gang du kører pladen tilbage, faderen tilbage. Og så kan det lyde sådan her. Og så kan man jo tilsætte en fed rytme, og så kan man samtidig gå ned på crossfaderen og bruge den. Der gælder det samme system. Hver gang du åbner crossfaderen, så kører du pladen frem. Hver gang du lukker crossfaderen, kører du pladen tilbage. Og så var det, den fede rytme kom. Jeg skal nu fortælle dig lidt om cutback, og det handler om at gentage det samme, eller den samme sekvens, eller det samme brudstykke fra en plade om og om igen. Og det skal man jo selvfølgelig have 2 plader af den samme slags for at kunne gøre. Og det har jeg så sandelig også fået lagt på mine 2 pladespillere her. Og så har jeg ovenikøbet også forberedt mig lidt. Jeg har nemlig fundet det punkt på pladen, hvor jeg gerne vil gentage brudstykket om og om igen. Og det lyder sådan her. Og læg mærke til, så har jeg sat et klistermærke her lige ved pick-up'en, og det fungerer på den måde, at det er sat lige op til cue-punktet, til startpunktet, og det fungerer så på den måde, at hvis jeg er kommet lidt i vildrede, jeg spiller et andet sted på pladen, så kan jeg lynhurtigt tage pick-up'en tilbage til klisterbåndet, og så kommer der en lidt grim lyd, det skal ikke lade skræmme af, så er man simpelthen klar til at køre igen. Og det kan man gøre lynhurtigt hele tiden, så er man klar til start fra det samme punkt hele tiden. Og så er systemet, når du laver cutback, jo at gentage den samme sekvens om og om igen. Og det gør man ved hele tiden, hver gang man starter den ene pladespiller, kører man den anden plade tilbage, starter den, kører den anden plade tilbage, starter den. Og det gør man samtidig med, at man kører crossfaderen fra side til side, alt efter hvad for en pladespiller, der spiller. Og så kan det lyde sådan her. Og så kan man jo sætte tempoet lidt op i det hele. Og man kan faktisk også sætte tempoet endnu mere op. Det sidste ting, jeg vil forklare dig om, er et godt lille trick til, hvis du synes, at dine plader hakker en lille smule for meget derhjemme. Trickset er at sætte lidt klisterbånd herinde i plademidtens hul. Der sker nemlig tit det, at når pladen kommer frisk og nypresset fra fabrikken, så er hullet en lille smule for stort,
Og det bevirker altså den lille halve brøkdel af en millimeter. Hullet er for stort, at pladen nemmere hakker, når man flår og river så kraftigt i den, som man jo gør, når man beatmixer. Derfor putte klisterbånd i pladehullets midte. Det forøger stabiliteten i pladen, og det giver mindre hakker. Fik du den derude? Jeg skal nu lære dig lidt mere om at lave cutback, der jo handler om, hvis du skulle have glemt det, at gentage den samme sekvens eller brudstykke fra en plade om og om igen. Men hvis det er det eneste, man laver, så begynder man jo sikkert hurtigt at kede både sig selv og folk temmelig bravt og temmelig meget. Man skal selvfølgelig have lidt variation med ind i billedet, og det vil jeg vise dig et par eksempler på her. Så derfor har jeg stadigvæk 2 plader af den samme plade, 2 eksemplarer af den samme plade, legnet op her. Og det første, man kan gøre, det er simpelthen at kombinere cutbacken med lidt scratch. Det gør man sådan her. Den model den bliver måske også hurtigt lidt triviel og lidt ensformig. Det er ikke sikkert, den gør det, men det kunne være, at den blev triviel og ensformig. Så derfor så kan du udvide sværhedsgraden på den model ved at hele tiden starte forskellige steder på pladen. Det kan man gøre sådan her. Og den sidste lille model, jeg vil vise dig, det er en hurtig cutback-model, hvor jeg drager pitch-kontrollen med ind i hele billedet. Det vil sige, at hver gang jeg skifter fra plade til plade, så kører jeg den her plades pitch-kontrol op og ned, så man stort set danner sin helt egen lille melodi. Det lyder sådan her. Og herfra så er det kun din egen fantasi, der sætter grænsen for, hvad du egentlig kan stå og lave med det her cutback. Du har på nuværende tidspunkt forhåbentlig lært det grundlæggende inden for Scratch, og de næste få minutter vil jeg vise dig lidt udvidede former for Scratch, lidt sværere former for Scratch. Men først så vil jeg lige vise dig et lille tricks. Mange de gør nemlig det for at forøge vægten på pick-up'en, så der er mindre hakker. Så gør de nemlig det, at de putter en 2-krone på. I gamle dage en 25, men dem findes der jo desværre ikke så mange af mere. De tager simpelthen en 2-krone her på pick-up'en, og det giver altså lidt ekstra vægt nede på pladespilleren. Men gør i stedet for det, smid denne her 2-krone væk. Og vend i stedet for denne kontravægt, der sidder for enden af pick-up-armen, vend den om. Det forøger stabiliteten og gør altså, at pladen hakker mindre. Og det du først og fremmest kan forøge din kunnen ved at øve dig på, det er lidt hurtig scratch på den opadgående fader. Og så kan du gå videre, et skridt videre og lave lidt rytmisk scratch på crossfaderen. Det lyder sådan her. Og så er der også en model, der hedder en fiskekutter. Den lyder sådan her. Og den sidste model, eller sidste tricks inden for Scratch, jeg vil vise dig, det er en lille sag, der godt nok ikke har fået noget navn endnu. Det går ret hurtigt, og den lyder sådan her. Og så kan du endnu en gang tilsætte en fed rytme, og så kombinere alle de forskellige former for Scratch.
Jeg skal nu lære dig i dette afsnit om den gren inden for mixning, der bliver kaldt for Transformer Scratch. Og som jeg har forklaret dig før, så sidder der jo på den her mixer, DMC-mixer, 2 knapper, der bliver kaldt for transformer-knapper. Og deres egentlige funktion er faktisk som en omskifter, en lille switcher mellem en pladespillerindgang, når den står herover, og en AUX-indgang, når den står på off herover. Og AUX-indgangen, det er jo sådan en, du kan smække en CD ind i, for eksempel. Men hvis der ikke er det, så er der heller ikke nogen lyd. Så fremkommer der heller ikke nogen lyd fra siden, når den står herovre i off. Og det giver altså knappen en helt ny funktion, nemlig man kan scratche på knappen. Den fungerer så ligesom crossfaderen. Når den er lukket herover, så kommer der ikke nogen lyd, og når vi tager den over på oven, så kommer der lyd. Og så kan man altså, som sagt, scratche på den. Men vi skal jo også have kommet ind på det, der rigtig skulle lære. Det er nemlig det, der hedder Transformer Scratch. Og det kommer jeg til lige om et øjeblik. Jeg vil først vise dig et lille tricks. Jeg har nemlig taget sådan et lille stykke metal her. Og den kan man simpelthen putte på sin knap lige her. Og godt med gaffa på her, så den sidder godt solidt fast. Og det bevirker altså, at man har kortere afstand, når knappen er tændt og lukket. Og så er jeg fuldstændig klar til at gå i gang med Transformer Scratch, og det kan blandt andet lyde sådan her. Nu kan du stort set det hele inden for mixning, men det hele må også gerne se ud af lidt. Meget gerne endda. Så derfor er det vigtigt jo, at mens du laver de fedeste og vildeste ting bag de 2 pladespillere, så er det jo mere imponerende og ser bedre ud, at du samtidig kan lave mere eller mindre umulige stillinger med din krop samtidig med. Og jeg vil nu vise dig 3 eksempler på, hvordan du kan lave det, og små tricks osv. De første 2, de hænger sammen, og den første vil jeg lave hurtig cutback samtidig med, at jeg drejer rundt om mig selv. Jeg laver simpelthen en lille pirouette, og jeg går direkte videre over i lidt hurtig cutback samtidig med, at jeg knaller benene over min arm, når jeg kører crossfaderen fra side til side. Det lyder sådan her. Step up, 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 up. Det er lige til at tage pusten af, men jeg har da lidt værd til overs til at lige kunne vise dig den sidste ting. Det er noget, der hedder swing beat, og det går ud på at få pladespilleren til at køre halv hastighed ved hele tiden at holde pladen, hver gang der ikke er noget beat. Det gør man på den her måde. Og den kan man jo også forøge sværhedsgraden ved at putte lidt lemmer, forskellige arme og næser og alt muligt andet ind i trickset og holde på pladespilleren. Det kan man gøre sådan her. Jeg har nu lært dig lidt om at lave cutback, lidt om at scratche og lidt om at lave beatmix. Og stort set lidt af det hele inden for, hvad man skal kunne inden for mixning. Og nu kommer jo så det ultimative at kunne sætte det hele sammen til et stort sammenhængende mix. Og det har jeg lavet et lille eksempel på, så hvis du vil tjekke det ud, så følg lige med den her vej. Time
Og det var så et lille bitte eksempel på, hvordan du kan gøre. Så nu er det simpelthen op til dig selv og din kunde, og ikke mindst din fantasi derude. Jeg er sikker på, at du kan gøre det. Få gang i det vildeste mixning. Jeg håber i hvert fald, at jeg har bidraget til at kunne lære dig lidt. Så nu er det tid for mig til at takke af. I skal godt udefra. Farvel! Somebody in the house say yeah. Here we go, yo. Here we go, yo. Somebody in the house say yeah. Here we go, yo. Here we go, yo. Mayday! Mayday! Liberty 25, code 6, 105 North Avenue, 52.